en bøjleinstallation, det er derfor, jeg har den her, så jeg kan se. Den første, det er sådan ungdom og sprudlende noget, liv og glade dage. Og den anden, der er det noget med erfaring, og så kommer der lidt sygdom til og sådan noget. Og den tredje, det er så døden, som vi alle sammen på et andet tidspunkt skal. Vi dør. Cykelhjelmen, den hedder rundt i hovedet, og det, der kommer ud af den, det er alt muligt blod og sådan noget. Og så er der djævlen i Putin, hedder denne der. Jeg ved ikke, om du vil sige noget om Putin. Hjemme hos Jette, der er der hæklerier og strikkerier indimellem stor litteratur. Jeg blev noget påvirket af krigen i Ukraine, har jeg næsten ikke lige talt med. Og så kom jeg lige til at tænke på, altså noget jeg tænkte på, da krigen brød ud, det var pokker, hvad der skete med mig, hvis krigen brød ud i Danmark. Og så tænkte jeg, min medicin-agtigt. Det er derfor, der er sådan en medicin-tændelse der. Men altså, så fandt jeg efterfølgende ud af, at den der organisation, jeg er medlem af, de sender medicin til Ukraine, og så kunne jeg runde lettet op igen. Og det var meget godt. Den med hul i maven, det er en, der dør, og så kommer der en anden ud, fordi faktisk så oplever hun aldrig jeg er ikke danset, men jeg kan ikke måske se den bare sige noget. Så hun føder en anden, hun aner jo ikke, hvad det er. Hun har aldrig set det der barn, så det kan lige så godt være en anden. Det var historien. Jeg har ikke lige noget til at fortsætte. Ja, det er som Anne Frederiksen. Jeg synes, det er lige der totalt godt. Ja, det er altså lige her, den er slående. Og så jeg har brugt det der hjerte, der har jeg brugt farven til at have palæstinensiske flag. Mette, hun er ikke sådan helt vild med Palæstina. Hun kan bedre lide Israel og sådan noget, ikke? Og så ældreplejen, der står der, hun vil også hellere bruge penge på F-35 fly og sådan noget, ikke? I stedet for at hun kunne bruge nogle penge til ældreplejen. Ja. Hvad betyder det med, at der er så mange huller? Jamen, det er så improviseret. Det er jo fordi, at der, man har ikke, der er så mange huller, man ikke har udfyldt endnu. Det lød ikke meget godt. Det er det. Faktisk så begyndte jeg først med dem, der hedder Katar, inden Palæstina. Altså det er meget politisk, kan I høre det? Frank Jensen deroppe, altså han kan jo ikke, han kan være en hvad som helst, vælgen som hans politiker. Og så skete der det i Katar, som I sikkert ved, at der var mange, der døde, da de skulle bygge det der stadion og sådan noget. Det var historien om den. Og det var den sidste, jeg lavede. Altså rent faktisk, så er der et folkefærd, der er ved at blive udryddet nu. Og det er jo ikke til at være noget. Så jeg lavede det palæstinensiske flag, og så gik jeg rundt derhjemme med de der lyseblå sokker, som jeg selv har strikket. Og dem satte jeg så på, altså jeg har ikke vasket dem sådan. Ja. Men det er så Palæstina, nej, og det er Israel, der trapper over på Palæstina. Mm. Og det er noget frygteligt negativt noget, så du må gerne hænge dem til. og de sidste, de hænger derinde, og dem kan jeg jo selv gå ind og se, så det har jeg ikke sige så meget. Men hvad er det tørste tid derinde? Det er den sidste, jeg vil snakke om. Og den ene, det er så fredsvagten, hvor der begynder at ske sådan noget positivt.
Og den sidste, det er kunstnere for fred. Det synes jeg sådan passer meget til mig. Eller noget, ikke? Så kommer der noget glade farver og noget liv, og nu skal vi have det godt og festligt og sådan noget. Mm. Ikke? Okay. Og så er der et tørstativ, hvor der står en hel masse mere eller mindre kloge ord, og nogle sokker og nogle ting og sager, som man kan reflektere over. Ja. Ja. Så Jette, tillykke med det. Jamen tak. Og så er der Bodil, som har været en meget fin sparringspartner til det hele her arrangement. Og hun vil også være med fremover i december, januar og februar. Og Bodil, hun laver sokker. Prøv lige at se, jeg har lige købt 2 sæt sokker, for det er man jo nødt til, hvis man skal være en farverig. Og Bodil laver dejlige ulne huer. Og så laver hun sten. Man kan lægge på de forskellige chakra steder eller... Ja, det er meget, meget spændende, hvad hun er gang i, og også under udvikling. Og så er der Netka, som jeg også har lært at kende gennem Bodil. Og Netka, hun står dernede på trappen, og hun kan folde fredstrappen. Ja. Og det har jo noget med Ukraine at gøre, at vi gerne vil sende traner afsted, og det jo har jo gammel historie tilbage fra den japanske tid med Hiroshima. Ja. Så man kan komme op til Netka og folde sig fredstrane, og man kan se og købe nogle fantastiske klipperier, altså som man kan huske, at freden også har vinget. Og så har jeg min busseronne med her, og jeg har lidt smykker med, der passer til busseronnerne. Fuldt knald frem, som I hører. Og jeg har mine bøger med, ja, der er altså nogle af dem. Og netop i fredags, der udkom De Eventyrlige Kvinder, fordi jeg er medlem af Eventyrlige Klub. Og nu har kvinderne begået en bog. Den er meget stor og meget tung, men jeg synes også, den er rigtig, rigtig god. Men lad være med at læse i den om aftenen, for hvis I taber den, så får I hjernen. Så der er lettere bøger også ved siden af, men det er sådan lidt, og så er jeg et par skilte derhenne,